Det handler om at gentænke skole, der i dag i sin grundform bygger på industrisamfundet. Hvor har vi vores elever i dag? Hvad er de optaget af? Jo, det er meget optaget af digitale verden, men det er også i høj grad via digitale medier, det er i kontakt med hele verden. Med den globalisering, vi har set, og så har vi hele verden som arbejdsmarked, så har vi hele verden som legeplads, et netværkssted, og det er også der, hvor jeg tænker, at læring skal foregå. Folkeskolen i sin tænkning er jo en konstruktion, som vi har kendt til i mange, mange år. Og hvis vi ser på den måde, vi har drevet folkeskole på, så er det jo sådan en lidt gammeldags industrisamfundstænkning. Og jeg vil sige, at de børn, vi har i dag, de er jo en del af et digitalt samfund. De kan betjene iPad og mobiltelefon, smartphones, fra de er helt spæde og nyfødte næsten, ikke? Eller i hvert fald fra de er et års tid. Og det vil sige, at det er en helt anden børnekultur, vi har i dag, end vi havde for bare 10-15 år siden. Så det er en af grundene til, at vi må ind og kigge på en anden måde at drive folkeskole på. Vores lokaler de indbyder jo til, at vi arbejder med hold. Så vi skulle på en eller anden måde få skruet det sammen, sådan at vi kunne lave holddannelser på en mere naturlig måde end hidtil. Vi ville gerne have, at der skulle være en rød tråd gennem undervisningen. Det skulle være de samme mennesker i løbet af dagen, der skulle gå igen. Og vi skulle selvfølgelig prøve at tilgodese de her forskellige fag så godt, som vi nu kunne. Jeg oplevede egentlig lærerne sådan meget mere afslappede. Det var også, de kom ikke sådan for sent til timen, som de nogle gange gør, fordi de stresser rundt, fordi at de har alle mulige andre klasser. Min personlige mening, det var, at jeg synes, det var meget mere afslappet og begynde på den måde, at vi havde vores egen lærer hele dagen. Så ja, hvordan kan man sige det, at vi sådan var lidt mere sammen med hende, og så at vi afslappede og kom i gang igen og meget mere stille og roligt, så det ikke var sådan, nu skal vi bare have om ligninger eller sådan noget. Så vi kom lidt mere stille og roligt i gang, og det kunne jeg rigtig godt lide. Vi lærere synes selv bagefter, at det har været fantastiske 10 uger. Vi fik egentlig rummet, synes vi, eleverne på en meget bedre måde, end vi hidtil har gjort. Det har tidligere været sådan, at der har været en del modstand mod forandring i folkeskolen, fordi vi gør det jo egentlig meget godt, og vi har også fået udviklet meget på folkeskolen. Men det har været mere sådan en form for symptombehandling, i stedet for at tænke et anderledes radikal innovation, kan man sige. Hvordan skaber vi en undervisning, der gør, at vi møder eleverne baseret på deres fremtid, i stedet for det er lærerens fortid, der har dannet skolen. En dag om ugen skal vi prøve at tænke anderledes. De 80% I gør rigtig godt. Lad os bibeholde dem. Nu kan vi begynde at tænke anderledes omkring de 20%. Og der er altså nogle lærere, der har taget det til sig, og andre har ikke fået det gjort. Og der er vores fornemmeste opgave som leder jo at stille og roligt få ført dem herind og lavet noget videndeling, der gør, at alle kommer med på den her store supertanker. Vi har jo ikke så meget røv til bænkundervisning længere. Vel? Altså, der er nogle kurser selvfølgelig, hvor de arbejder nu, hvis det er et matematikkursus, jamen, så arbejder man selvfølgelig med matematik. Men jeg synes, vores lærere er utrolig gode til at finde på andre måder at gøre det på. Og så oplever vi, at det med, at man må bruge computer i dag eller iPads, det gør dem også. Altså, der er nogle drenge, som man kan fange på en anden måde, fordi de må bruge det der.
Så jeg synes, at vores lærere er rigtig gode til at lave mange spændende forløb, og også inddrage børnene i, hvordan kunne man løse det her. Vi er en lille skole. Vi har få elever på hver årgang og meget svingende elevtal. Så det her med, at en lærer kunne have en klasse, det var der simpelthen ikke ressourcer til. Man kan ikke have en lærer og 9 elever. Jamen, løsningen var at sige, at i stedet for at vi tænker, som man altid har gjort i klasser og årgange, så tænker vi på i børnegrupper i stedet for at sige, jamen vi har 110 elever på skolen, cirka. Vi har cirka halvdelen i mellemtrinnet og halvdelen i indskolingen. Hvis nu vi betragtede dem som 2 grupper elever og ikke tænkte på, hvornår de var født, og sagde, jamen vi skal give dem den bedst mulige undervisning på det trin, de er. Hvad kunne vi så gøre i stedet for? Og det vil sige, at vi gik ind og arbejdede med aldersintegrerede grupper. Vi sagde, jamen når man går i 0. eller 1. eller 2., så er man en del af indskolingen. Alle voksne, der har med indskoling at gøre, er ansvarlige for alle de børn, der er i indskolingen. Det samme med mellemtrinnet. Så fordelen med aldersintegreret undervisning og opdeling af børnene, det er, at vi får et nuanceret syn på det enkelte barn. Vi får sat barnet sammen med nogen, som udfordrer barnet på det enkelte område. Og så er der en kæmpe fordel i at kunne udnytte de ressourcer, vi har på bedst mulig måde. Så jeg synes et eller andet sted, jeg mangler noget definering af det. Masser af mennesker, der har lavet et stort stykke arbejde og kommet med 6 politikker, der er mere. Det er meget godt, at vi er kloge og tænker ud af boksen. Jeg så tror, der skal tænkes ind i hjertet. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vi som tænketank også bliver til et hjerterum, hvor nogle af de ting, som folkeskolen har brug for, at vi også selv er rollemodeller og gør det. Jeg arbejder meget med sanselighed, og hvis vi kan få noget sanselighed ind i folkeskolen, så tror jeg, vi er nået rigtig langt. Hvis man vil lykkes med reel udvikling, og ikke at det bliver noget lidt fornuftigt, så er der nogle steder, hvor jeg tænker, man skal ind og have fat helt konkret og ude lokalt. Og det tænker jeg, at det kunne være spændende. En af vores bibler, det er en model, der hedder KIE-modellen af kreativitet, innovation og entreprenørskab. De første 2 ting, det er jo den kreative, og så er innovationen. Men at det skulle også gerne føres ud i livet. Der er det jo naturligt, hvis man virkelig skal være motiveret for det, og så få et produkt, som på en eller anden måde bliver brugt. Det har altså også en nytteeffekt, og den der entreprenørskab, som ligger i, at de får det lavet, og de kan mærke, at det bliver brugt, der er en kæmpe motivationsfaktor i det. Jamen, vi oplevede projektet meget professionelt, at lærerne havde forberedt eleverne, og man kunne mærke, at lærerne havde prøvet det før, været igennem den proces med en anden virksomhed. Set fra samfundets synspunkt, synes jeg helt klart, at det må være givetigt, at børnene i en forholdsvis tidlig alder, som jeg synes det er i 5. klasse, kommer i kontakt med erhvervslivet. Sådan at når man som barn har mere forståelse for, hvorfor sidder jeg og laver det her, hvorfor skal jeg forberede mig til at lave en stil, jamen det skal jeg, fordi det skal jeg også, når jeg skal ud på arbejdsmarkedet. Der skal jeg også lave research, uanset hvad jeg kommer til at lave. Det giver sig selv, når man er ude, så giver det en forståelse for de fag, de har i skolen. Hvorfor skal det? Alt, hvad vi gør frivilligt, er tilbøjeligt til at lykkes. Og alt, hvad vi gør modvilligt, er tilbøjeligt til at mislykkes. Vi er trænet i at tænke, at enten er det af lyst, eller også er det af nød, sådan så frivillighed og skolens krav meget ofte er blevet sat op som modsætninger. I dag ved vi med meget stor sikkerhed, at hvis man virkelig ønsker, at elever skal honorere skolens krav, så skal de faktisk være engageret i det, så skal de have lyst til det.